De hydrauliske værkstedspresser PSSL og PSSTL er ideelle til at rette metalplader, afmontere lejer eller udføre arbejde, der involverer materialedeformation. PSSL-modellen er udstyret med en hydraulisk kraftenhed med 2 hastigheder, der arbejder med mindre end 10 mm per sekund, mens den langsommere PSSTL-version har en kraftenhed med 1 hastighed, der arbejder med mindre end 6 mm per sekund. Den hydrauliske cylinder med 350 mm slaglængde betjenes med et enkelt håndtag. Maskinen kan udstyres med mikrokontakter til at justere cylinderens slaglængde. Når stangen, der er fastgjort til cylinderen, berører en af de 2 mikrokontakter, sendes en elektrisk impuls for at stoppe stemplet. Arbejdsfladen er hul, hvilket gør det lettere at arbejde med materialer i højden. En støtteplade og et par V-ventiler fås som ekstra udstyr. Platformen er højdejusterbar. For at flytte den skal du blot fastgøre kæderne til øjeboltene på stemplet. Efter at have fjernet platformens støtterør, kan arbejdsbordet sænkes til den ønskede højde. En trykmåler er tilsluttet den hydrauliske kraftenhed, så du kan indstille det maksimale driftstryk. For at indstille det ønskede tryk, skal du blot dreje på knappen. Maskinen fås i en version med en mobil cylinder, der tillader stemplet at bevæge sig sidelæns. Dette gør det muligt at påføre det nødvendige tryk på materialet, uden at skulle bevæge emnet. Denne version inkluderer en standard cylinderbevægelseskontrol via et specielt håndtag. Alternativt kan pressen som ekstraudstyr udstyres med et håndhjul til sidelæns cylinderbevægelse. Dette gør stempelbevægelsen lettere og mere præcis. Alle hydrauliske presser produceret af Sigmi er lavet med overdimensionerede svejsninger. Dette gør rammen ekstremt robust, opretholder maskinens holdbarhed gennem årene. Sigmi. Only the best is enough.